Læs lort så står du grim på en fart. Nej, jeg ser det. Jeg har dyrt ikke været. Hjælpe! Han kommer så an på. Guys, jeg kan ikke åbne døren. Vi optager ligesom. Hej. Så er jeg lige kommet. Velkommen til mit crib. Og her så har vi så en seng. Så ja, her har vi også en seng. Jo. Og så så har vi en stige. Og så herinde har vi så et skab. Og det er derfor du skal komme til Sønderborg, fordi at skabet. Ja, altså nu er vi på vej ud i Sønderborg for at snakke med nogle folk, og, og det egentlig bare høre nogle folk tale jysk, basically. Så ja, that's the plan. Let's go. Fedt nok. Okay, mander. Mander. Nu skal I høre, hvad vi skal ud og lave. Nu skal vi... Psst, shut the fuck up, okay? Okay, så nu er vi i gang med at komme over til Røde Kors, fordi der er en masse gamle mennesker derovre, og der er billigt tøj. Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan det her fungerer faktisk. Wow. Vi er på vej hen til Røde Kors. Røde Kors? Lige her. Og det er galt nok. Så vi er lige kommet ud fra Røde Kors. Og de gad ikke at snakke med os. De vil ikke have interviewet. Men vi købte en bil. Nej, det er overhovedet ikke ud. Altså, det er sådan rimelig sejt. Jeg tror godt, vi kan komme. Ja, men vi har ikke fået noget interview nu, så vi går stadig lidt rundt og leder efter et interview. Det er ikke hårdt, eller hvad? Nej. Hvad er det, vi har opfattet? Ikke så snedigt. Yeah. Okay. Move your ass. Jeg skal lige have drejet hjulene. Okay, vi købte den der bil, og så ville jeg gerne ned i centrum, så vi kunne køre ind i Føtex. Men der var lidt langt til Føtex, så nu tog vi til Bilka. Fordi der er også en genbrugsbutik mere, og så kan vi spørge nogle gamle mennesker, om de vil snakke med os. Eller noget. Hvad er det godt? Du knirker altså lidt. Okay, så den sejeste her, eller en eller anden gut får den der bil. Det er en giveaway. Nå, men i hvert fald, vi gik tilbage igen, fordi at der er en til genbrugsbutik, som vi gerne lige vil over til. Det var jo lækkert. Og så er der en stof og stil, hvor man kan købe stof, så vi kan lave vores tøj. Og så er der en Mac'en. Der er en Mac'en. Der er en McDonald's. Og så er det Toys R Us. Og der er en Bilka. Og der er Kirkens Kors her. Åh, hvor bliver det godt. Og der er en 7-Eleven. Og hvorfor, der er bare det hele her, okay? Vi kommer tilbage. Om lidt. Vi opdaterer. Ej, hvor har jeg bare købt noget dejligt tøj, mand. Vi har været i Kirkens Kors her. Og Malle har købt en masse tøj, så det laver vi en haul på, når vi kommer hjem. Og så fik vi et interview med sådan nogle to gamle damer. De var ikke gamle, de var... De var søde. Ældre damer. Og det var rigtig fedt. De var rigtig flinke. De var virkelig flinke. Så vi spurgte dem om nogle spørgsmål, som vi havde forberedt os rigtig meget på. Ja. Så det finder vi også lige ud af at få klippet ind. Yes. Om der var nogen sådan specielle ting i Sønderborg, som I kunne forestille til andre, som
Vi leder efter et godt sted at besøge i Danmark. Ja. Ja, det kan man. Der er mange steder. Ja. Rigtig mange steder. Kirkens Korshær. Præcis. Ja. På Stenager. Ja. Det er den bedste korshærsbutik i byen. Ja. Det tror jeg gerne. Og vi elsker, når der er de unge, de kommer. Ja. Ja, ja. Det er også det bedste. Yes, jamen, ja, det er vores næste tiltag, at vi måske vil gå ind og sige, at jamen, dem, der kommer frem og lægger et studiekort, de får minus 50%. Ja, men det er ikke færdigbehandlet endnu, så... Den er jeg faktisk lidt med på. Vi kommer faktisk tilbage, når det er... Hvor er det, kommer fra? Vi kommer fra København. Ja, og fra en skole kommer vi fra. Fra H.C. Ørsted Gymnasium. Okay. Ja. Du siger på tur herovre. Ja. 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 Nogle, ja, men så må I lave nogle rigtig gode reklame på Sønderborg. Ja. Det bliver det skal vi nok. I har nogle gode bar, og de har nogle gode spisesteder. Fedt, mand. Ja. Vi tager på bar. Så er det et sted, der ligger nede ved Sønderborg Hus. Det er sådan et ungdomssted, vi har fået lavet dernede lige overfor. Det er helt nyt bygget, eller lavet om. Det skulle vi prøve at gå ind og besøge. Der kommer alle de unge mennesker fra de forskellige skoler i Sønderborg. Det synes jeg, vi skal gøre. Vi ligger på Lykken. Hvor længe skal I være her? Nej, det passer ikke. Til onsdag. Til og med onsdag. Nå, ja. Så er det ikke længe her. Nej. Godt. Jamen, jo, tak for det. Ja, god tur. Tak for det. Okay. Der er godt lys her, Jonas. Det skal I ikke se os. Vi har været på Mac'en. Og eller, de har været på Mac'en, og vi har købt et eller andet. Hvad har I købt? Pomfritter. Folk har købt pomfritter. Og nu er vi på vej hjem, så vi kan nå at æde. Okay, guys. Så vi kommer tilbage til vores sådan lovely hotel her, som I har set før. Og Malte, han vil gerne lige vise, hvad han har købt. Okay, check this out. Okay, så jeg har købt den her sådan set. Sweater her fra den perfekte jyske Kirkens Korshær. Man kan bare ikke se noget, den er sort. Den er ikke sort. Den er sådan navy, og så er der sådan nogle sådan, trekanter på og sådan noget. Det er ikke trekanter, det er firkanter. Diamantformer. Og så har jeg også købt den her sådan sweater vest, som bare er vildt gal. Den er vildt gal. Den er fucking meget interessant. Den er fucking fed. Yes. Fedt nok.